Kære radiolytter, det her er programmet Mig og Monica med Dennis Johannesson. Jeg løb et maratonløb i sidste uge. Og Monica Krog Meyer. Men du løber der aldrig meget mere end 5 kilometer, vel? Nej, men det tog også hele ugen. Du lytter til P4. Nu skal vi tale med en, der har løbet 50 maratonløb, 3 ultramaratonløb og 2 triathlon. Vi har nemlig besøg af Henrik Brandt, og han har skrevet en bog om sin last, sin hobby, det at løbe. Bogen hedder, hvad man ikke har i benene, må man have i hovedet. Det vender vi tilbage til. For 15 år siden, der havde du, Henrik, en ganske anden opfattelse af maratonløb. Man kan nærmest sige, at du var temmelig vrangvillig. Har jeg ret i det? Det har du fuldstændig ret i. Jeg var gift på det tidspunkt med en kvinde, der havde løbet et par maratonløb, og jeg fattede overhovedet ikke, hvad det gik ud på. Jeg kunne ikke se logikken i det. Ikke nok med, at hun skulle løbe de der 42 km, 195 meter, hvad hun gjorde et par gange, men hun brugte utrolig meget tid på at træne op til det. Brugte en hel dag faktisk på at tage ud og måle en rute, sætte drikkedunk ud og så videre, og så løbe 25-30 km for at komme hjem og ligge flad hele aften. Jeg fattede det ikke. Jeg synes, det var fuldstændig håbløst og spild af tid. Og du ville ikke engang ind og hente hende, når hun havde løbet sådan et løb, har du fortalt mig? Hun løb et Copenhagen maratonløb, hvor jeg stod ikke i målstregen og tog imod hende, og jeg gav hende ikke den store anerkendelse, da hun kom hjem, fordi jeg synes, det var vanvittigt, det hun havde gjort. Men så var det, at hun fik lyst til at løbe maraton på den kinesiske mur, og du ville gerne med på turen til Kina, og så var der et eller andet, der gik galt, eller hvad skal man kalde det? Ja, det gjorde det vel. Det gjorde det vel. Altså, jeg synes, det kunne være hyggeligt at komme til Kina og opleve alle de der ting, jeg havde læst og hørt om. Og jeg ville gerne sidde i målområdet og se, når alle de der svedige mennesker kom løbende ind. Der kunne jeg jo så sidde med en fadøl og andet godt, og så kunne vi have hyggeligt over 10 dage sammen der. Men der skete det, at da jeg skulle ringe og bestille rejsen hos Albatross Travel, der fik jeg forskellige spørgsmål stillet ud. Hvad gruppe skal I med? Skal I sidde på første, anden klasse? Skal I have diabetes med? Er det ryger eller ikke ryger? Det var dengang, man kunne tage stilling til det. Forskellige ting. Og så kom lige pludselig det magiske spørgsmål. Hvad størrelse t-shirt skal løberen have? Og umiddelbart så svarer jeg jo bare, at hun skal have en medium. Og det lidt efter, så siger jeg, hvad er egentlig prisforskellen på den her rejse, om man er løber eller man er ledsager? Jamen, det koster det samme. Ja. Vil det sige, at jeg skal give det samme, og jeg ikke får en t-shirt? Ja, sagde hun så, den skal du have gjort dig fortjent til. Så får der en djævel i mig. Nok egentlig lidt provokerende. Så siger jeg, ved du hvad, du kan godt melde mig til som løber. Stop en halv, Henrik Brandt. Du har løbet en maraton på den kinesiske mur for at få 200 gram bomuld med tryk. men ikke engang det, fordi på det tidspunkt mente jeg det jo ikke, jeg ville ikke løbe. Altså, det var bare en provokation. Og så siger hun til mig, hvad størrelse t-shirt skal du have? Ja. Og så begyndte jeg at fundere lidt over det resten af dagen. Det var i arbejdstiden. Jeg kom hjem til fyreaften og meddelte derhjemme, at nu var rejserne bestilt, og jeg meldte mig til som løber. Og hun kiggede jo på mig, som om jeg var faldet ned fra månen, og jeg må sige til hende, at jeg mente det ikke, og fortalte hende historien. Men noget satte mig i gang, og jeg begyndte faktisk samme dag den første træning. Jeg havde tidligere syntes, det var hårdt, hvis jeg skulle løbe 2 kilometer, og nu træner jeg mig så op til at løbe verdens hårdeste maraton på faktisk under 2,5 måneder. Ret imponerende. Ja, Henrik Brandts tur gik altså til Kina, der blev løbet, og det blev i øvrigt til mange flere løb. Men så skete der noget, der godt kunne have stukket en kæp i hjulet. Vi taler videre lige om lidt.
Philip Bailey, oprindeligt medlem af Earth, Wind & Fire, men altså her solo på Walking on the Chinese Wall, en sang, der jo passer ganske glimrende i dag, hvor vi har besøg af Henrik Brandt, der har skrevet bogen Hvad man ikke har i benene, må man have i hovedet. Han tog til Kina, løb verdens hårdeste maratonløb sammen med konen, kom hjem og fortsatte med at løbe masser af andre løb. En mand i topform. Men så skete der noget, hjertet skabte problemer, og der måtte en pacemaker til. Hvad tænker man så om det at løbe? Jamen det der med, at jeg fik bøvl med hjerte og pacemakeren, det er simpelthen ikke noget med min form at gøre. Altså lige præcis, hvad der egentlig var årsagen til det, stress eller noget andet, det har jeg aldrig fået nogen egentlig forklaring på. Men ja, det var sidste år i juni måned, ganske kort tid efter jeg kom hjem fra Kina, der mistede jeg bevidstheden inden for et splitsekund, og det skete 3 gange inden for nogle dage. Og så kom jeg på sygehuset og blev undersøgt på kryds og tværs, og de begyndte at tale om pacemaker, og jamen, jeg tænkte mange ting. Jeg tænkte på mit liv i det hele taget, men selvfølgelig også tænkte jeg, at nu er jeg nok færdig med at løbe. Men det sagde de derude med det samme, at det skulle ikke være tilfældet. Jeg kunne leve mit liv fuldstændig, som jeg havde gjort hidtil. Når jeg havde fået den pacemaker, og jeg lige havde haft en restitutionsperiode på en måneds tid, så kunne jeg godt begynde at løbe igen. Og helt ærligt, første gang du skulle ud og løbe sådan en længere tur, var du ikke sådan lidt nervøs? Jeg var faktisk lidt nervøs første gang, jeg skulle ud og løbe 6 kilometer. Fordi der skete det, at efter jeg havde løbet verdens hårdeste maraton den ene dag, så 14 dage efter, havde jeg ingen overhovedet fysiske kræfter tilbage. Jeg kunne ikke løfte et ringbind op på en hylde. Psykisk var jeg også nede. Hvis der var nogen, der spurgte, hvordan jeg havde det, kunne jeg begynde at græde. Jeg så mig ikke i stand til at køre bil. Der var ting, jeg ikke kunne huske. Og i det hele taget, der følte jeg, at jeg gik og var fuldstændig ved siden af mig selv, og tænkte, om jeg nogensinde skulle blive normal igen, om jeg nogensinde skulle komme ud og løbe. De værste ting fortog sig, og en dag, der besluttede jeg mig til, nu ville jeg bare løbe. Og jeg vidste faktisk ikke, om jeg kunne nå 100 meter. Da jeg så kom forbi de første 100 meter og fik fortsat lidt, så kunne jeg mærke, at jeg var på vej frem. Det gik langsomt. Og der tog jeg 6 kilometer i en køre, og det var faktisk en stor sejr. Og sidenhen gik det frem, og jeg løb et maratonløb i november måned. Og det var jeg egentlig ikke bange for på det tidspunkt. Med pacemaker? Med pacemaker. Ret imponerende. Og nu kan du slet ikke stoppe. Du bliver kaldt Mr. Great Wall, altså her den kinesiske mur, fordi du har løbet maraton på den kinesiske mur, hver gang det er blevet afholdt. Hvad er det lige netop med det maratonløb? Jamen det var jo det der håbløse sted, hvor det hele det startede. Det er et ekstremt løb. Vi skal et stykke op ad den kinesiske mur og ned igen. Det er kun godt 3,5 kilometer hver vej, det vil sige, det er omkring 7 kilometer, vi er på muren. Og det er der nogen, der siger, herregud, er det ikke mere? Jeg troede, at det var 42 kilometer på muren. Men hvis man har prøvet det, vil man finde ud af, at det er mere end rigeligt. De der trappetrin, som nogle af dem er meget høje, nogle er lave, nogle er skæve, nogle er brede, nogle er dybe, det tager simpelthen livet af folk på det nærmeste. Og jeg er altså blandt dem, som går den strækning. Jeg tror, at nogle af de hurtige, de løber. Jeg fatter ikke, hvordan de gør det. Men det er ekstremt. Vi skal også op ad et par bjergstrækninger, og på dagen, der kan være måske op til 36 grader. Så det er på en eller anden måde et helvede på jord, men samtidig noget, jeg elsker. Og sikkert, fordi det var der, det hele startede. Og det er genkendelsen, og jeg kan ikke stoppe det løb. Bruger man udtrykket at møde muren? Når man... det gør man jo, og den møder man jo rimelig hurtigt og meget kontant, kan man sige. Ja. Og nu skal du altså til det igen den 17. maj, og det kan man læse om og se dine optagelser i øvrigt på hjemmesiden mrgreatwall.dk, og så altså læse din bog, hvor det hele er samlet med billeder og alting. Hvad man ikke har i benene, må man have i hovedet, hedder den. Hvorfor egentlig? Jamen nu er jeg jo ikke prototypen på en maratonløber. Du er revisor til daglig? Jeg er revisor, en mand på 55 år, ikke spinkel og slank og hurtig og adræt. Jeg er et menneske, som løber en del på min viljestyrke, min tro på mig selv og så videre. Så for mig, der kan vi sige, det er ikke benene, det kommer ind på, for de skal nok klare det. Hvis jeg har den rette overbevisning og den rette tro på mig selv, så skal jeg også nok nå i mål. Og det er det, jeg bruger som mit stærkeste redskab under løb, det er mit hoved. Er det en fed t-shirt, Henrik Brandt? Jeg ejer ikke den t-shirt mere, men jeg vil ønske, at jeg havde den sådan som minde fra den gang. Den var nok ikke mere speciel end så mange andre, men det
det, den stod for, det betyder meget for mig op i mit hoved. Stadigvæk, ja. T-shirten er væk, det er konen også? Det er konen også, ja. Vi blev faktisk skilt efter... Vi blev skilt ganske kort tid efter. Vi løb det maraton sammen. Jeg slog hende faktisk. Og så var det, vi blev skilt. Men det havde nok andre årsager. Og hun løber ikke i dag, ved du? Hun løber ikke i dag. Nej. Det er en underlig verden, Henrik Brandt. Tillykke med bogen, hvad man ikke har i benene, må man have i hovedet. Og tusind tak for besøget. Tak fordi I vil se mig.